og velkommen til. Jeg hedder Maria. Tak fordi du er dig, og du er en del af kanalen. Og dagens vlog er, hvor vi skal på Kurfürstendamm. Vi skal i nogle krægerbutikker rundt omkring. Så jeg er så spændt på at se, om vi finder et eller andet spændende, som vi kan bruge til fremtidige krægerprojekter. Hvis du ikke har set min tidligere vlog, hvor jeg var i Berlin Zoo, så husk at tjekke den ud med linket oppe i hjørnet. Lad os komme i gang med at kigge lidt nærmere på Berlin. En af de fede steder, også i Berlin, det er deres Lego Store. Du kan få næsten alt Lego overhovedet. Super, super fedt, og det er bare så flot herinde, så det skal jeg så helt klart prøve. Det ligger lige ved siden af KDV, og så er det her på Kurfürstendamm. Så er inde i Lush. Lush er håndlavet sådan badeprodukter. I ved udmærket godt, hvad Lush er, så det behøver jeg slet ikke klare til jer. Men de laver de smukkeste sådan badebomber og sæber og shampoo og ansigtsmasker osv. Men det der er det fede ved Lush, det er, at de er imod dyreforsøg, animal testing. Så det er ikke noget, de gør det i. Deres glimmer er faktisk også bionedbrydeligt. Og så vidt jeg ved, så er det lavet af sådan noget tang. Glimmer er faktisk, jeg tør næsten ikke at sige det, men det er faktisk noget af det værste, man kan i forhold til vores miljø. Fordi at vores vandfiltre og den måde, vi filtrerer vandet og renser vandet, faktisk ikke kan opfange alle de der små glimmerstykker. Men Lush har faktisk fundet ud af at kunne lave det på en bionedbrydelig måde. Og lad os se, det her glimmer her er så fedt. Og så har de en fidget spinner badebombe. Og jeg ved, der er nogen, der siger, at fidget spinner er totalt yt. Jeg har ikke prøvet sådan en badebombe her tydeligvis, fordi at, der er intet yt ved en fidget spinner badebombe. Så jeg kan helt klart anbefale, hvis I er i Berlin, så kom herind i Lush. Super, super hyggelig, verdens dejligste og mest hjælpsomme personale overhovedet. Jeg fik lov til at prøve i hvert fald 4-5 badebomber, og det var inden jeg tog mit kamera frem, så hun vidste, at jeg var en vlogger. Men jeg fik lov til at prøve det hele, og de har faktisk sådan en, lige nu har de sådan en promotion, hvor det er sådan en badebombeskildpadde, og når du putter den i vand, så afgiver den sådan en slim nærmest. Og det er ligesom for at gøre opmærksom på, at vi skal passe på verdenshavene, og at der ikke skal komme plastik i vandet, og vi ligesom skal sørge for at minimere vores plastikforbrug. Så afgiver den nærmest sådan, ligesom sådan en slim, men det er super godt for huden. Så er jeg uden for den kæmpe store krægerbutik her i Berlin, der hedder IDEA. Jeg glæder mig så meget til at se, om de har nogle af alle de ting, vi ikke har i Danmark. Fordi vi har nok et af verdens dårligste krægerudvalg i Danmark, fordi vi primært bare har Panduro, der sidder på det hele. Så er jeg kommet op på hotelværelset, og som I kan høre, er der bare super meget larm. Klokken er faktisk næsten 9 eller 10 eller sådan noget, så det er faktisk en forholdsvis sent for mig. Jeg er ikke så god til at være sent om natten. Jeg er sådan en tidlig op og hurtig i gang. Men jeg vil bare super gerne lige hurtigt vise jer, hvad jeg har købt i dag. Mit kamera løb tør for strøm, der stod i den fedeste elevator overhovedet med sådan noget Jurassic Park tema og sådan noget. Så I fik ikke lige lov til at se det hele. Men jeg bor på et hotel, som har tema efter alle mulige Hollywood-film, og det er super fedt. Jeg skal nok lade en masse links ligge til hotellet, hvis I skal til Berlin, og I gerne vil bo på nogenlunde samme hotel. Jeg fandt en masse, der var på tilbud, og det er altid rart, når det er på tilbud. Jeg købte blandt andet sådan nogle to femurlæer.
de her to købte jeg, jeg købte to af dem i samme farve, og de var sat ned til 1 euro. Så det er super, super billigt. Det er sådan noget metallic cover med en lille smule glimt i, så dem har jeg nogle gode idéer med. Super fed farve. Så købte jeg sådan nogle to sæber her. Hvad hedder det? Soapy Fun. Og det er simpelthen til, at du kan smelte det om, så det kostede 4,19 euros. Super, super billigt, og det er rigtig, rigtig fedt, fordi det var ikke så længe før det jul. Ja, det sagde jeg faktisk, men så skal vi til at lave en masse julegaver, og jeg har blandt andet rigtig mange gode idéer til, at der skal laves nogle sæber og alt sådan noget. Så det var mega fedt, at det var på tilbud. Så var der sådan nogle her tre duft eteriske olier, som jeg bruger til, når jeg skal give duft til mine sæber, eller til lys, eller den slags. Det kostede 1 euro, så det var super billigt. Der er så heller ikke noget klistermærke på eller noget, så men det er slet ikke vigtigt for mig, hvilket mærke det er. Den ene er sådan en ocean duft, sådan en havduft. Rigtig, rigtig god til, hvis man laver sådan en sæbe, måske til en mand eller til en dreng, som måske ikke er så glad for blomsterduft. Så er der en lavendelduft her. Rigtig, rigtig lækker. Den kan bare bruges til det hele, og der var ikke noget bedre end sådan en lavendelsæbe, eller åh, jeg elsker det. Og så er der sådan en her, som vist, my clock. hvad var det nu, det var? Det er sådan nogle blomsterdufte. Ja, jeg læste den dernede på engelsk. Nogle blomsterdufte. Rigtig, rigtig lækker. Og jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad der står på mærke. Jeg ved, det er godkendt til at lave sæber og det hele. Sidst, men ikke mindst, så købte jeg også til det såkaldte sæber, der skal smeltes, så købte jeg to sæbefarver. De her sæbefarver plejer at være rigtig, rigtig dyre i Danmark. Rigtig, rigtig dyre. Forholdsvis dyre, de plejer at ligge i sådan noget 40 kroner af den slags. Og nej, det er ikke rigtig, rigtig dyrt. What? Det er simpelthen for sent til mig. Men de her, der var en grøn og en gul, og de lå til 1,95 euro, så det var faktisk også rigtig, rigtig billigt. Og det er ikke så tit, at jeg har den grønne og den gule, så fik rigtig, rigtig mange gode idéer med det. Det var faktisk alt, hvad jeg havde købt i dag i den kreative butik. Den er absolut fed. Jeg kunne have brugt timevis derinde. De havde skis med milliarder millioner små perler i sådan nogle små æsker. Så kunne du stå og vælge. Jamen, det var simpelthen så fedt, og man blev bare så inspireret. Jeg kunne have brugt mange, mange flere timer derinde, men jeg var bare så træt. Det har været rigtig, rigtig varmt i dag, og det er rigtig varmt nu. Næsten en anelse for varmt til at være i en stor by. Jeg vil bare gerne sige tusind tak til alle jer, der ser med. Jeg håber, I synes, det er sjovt at se sådan et anderledes video her fra Berlin. De er meget lige til, det er hvem jeg er, og de er ikke så fancy-pansy i fancy-pansy butikker. Fordi det er ikke noget af mig, jeg gider. Så. Men jeg skal forresten også lige vise jer. Jeg har også købt en ny nederdel. Jeg ved, I plejer altid at spørge om den nederdel, jeg har på, når jeg normalt laver kræer i naturen. Min lyserøde nederdel, som er min absolut favorit. Og nok også den ældste nederdel, jeg har. Men jeg købte en ny nederdel i dag. Den kan I lige få lov til at se. Og den var også på tilbud. Ja, jeg kan rigtig godt lide tilbud, men den var også på tilbud, den kostede noget med sådan noget 12 euro eller sådan noget. Så jeg tror, jeg har fået en ny favoritnederdel til, når jeg skal ud og vlogge. Men vi ses igen til næste video. Hej hej!